ikke sovet i nat. Jeg måtte tale med dig. Det er derfor, jeg kørte efter dig. Hvis du ikke vil have mig, så dør jeg. Ikke før du har svaret mig, hvis jeg skal spærre vejen lige til Rådhuspladsen. Ja, jeg er lige klar. Jeg skal kun til Østerbro. Hold dog mund. Du kan vel sikkert tale med en dame. Oh, det kan det være. Han har også talt med mig. Det kommer ikke mig ved. Jeg er ved at fri, og jeg flytter mig ikke før end du. Kør nu frem. Siger du så ja? Det er jo vold mod sagesløs person. Siger du så ja? Ja, det bliver jeg jo nødt til. Hvad er der inde i kirken, inde i brysten med dig? Mona!